Jeg står lige nu her på indfaldsvejene til byen Sardes. Det var ikke muligt for os at komme ind i selve byen, men vi har været så heldige at få fat i en fyr, der vil fortælle lidt om, hvordan det er at være forfulgt som kristen. Og Tristan, tak fordi du vil være med. Fortæl os lige lidt om, hvordan det er at blive forfulgt som kristen. Jamen, jeg skal måske lige sige, at jeg er egentlig ikke fra Sardes. Jeg er egentlig fra Aarhus, men, okay. Men vi oplever simpelthen også forfølgelse der. Ja. Så det er en hård ting, ja, det vil jeg sige. Jeg kan godt sætte mig ind i det. Og er det også noget med at blive kastet for løver, eller stenet, eller korsfæstet med hovedet nedad? Eller hvordan mærker du det? Jamen, jeg vil sige, gid det var så vel. Altså, vi oplever det meget med det, der hedder religionsforskrækkelse, simpelthen. Ja. At folk, altså for eksempel vores statsminister for 12 år siden skrev en blogindlæg, hvor han sagde, at vi skulle have religion ud af det offentlige rum. Det er jo for eksempel ret vildt. Ja, og hvordan reagerede du på det? Det er også nogle år siden efterhånden. Det er det. Vi har så holdt religion ud af det offentlige rum, men det stopper jo ikke der. Der har de så valgt at sige, at kristne foreninger for eksempel skal skrive, at de går ind for demokrati for at få tilskud af staten til at drive deres virksomhed. Og det er jo ret alvorligt, siger vi det samme, ikke også? Og så har der også været her for nylig, så har der været en konkurrence, hvor kristne foreninger ikke rigtig kunne være med. Fordi, ja, det ved jeg ikke hvorfor, og det fik de da også lov til sidst. Men åndsfriheden, den er presset i de her dage, og det er et hårdt land at leve i, Danmark. Og Tristan, hvordan bekæmper I det her sådan helt konkret? Jamen, vi prøver. Vi har lavet for eksempel, så har vi lavet... vi er jo mange, der er bange, men vi har lavet... 21 teser omkring åndsfrihed, som vi har udgivet i sådan en lille PDF, man kan finde inde på vores hjemmeside. Og hvad går de ud på? Jamen det er jo for eksempel nummer 7, det er, at vi går ind for ytringsfrihed. Ja, ja. Men det er der jo mange, der gør i Danmark. Det er der. Hvad kæmper I ellers for? Er der mange, der gør det i Danmark? Er der det? Ja, det vil jeg mene. Altså det er mit spørgsmål også. Vi vil spørge, er der mange, der gør det? Ikke også? Kristendommen, den har overlevet vikingetiden, den har overlevet romeriget, den har overlevet fascismen og kommunismen. Men det vestlige demokrati her, der er vi presset på sådan noget som åndsfrihed. Og der er det vigtigt, at vi står sammen. Så vi har lavet en hjemmeside, der hedder demangebange.dk og bekymrede kristne. Det er vores Facebook-side. Der kan du gå ind og melde dig til og så slutte op om de her problematikker, fordi det stopper ikke af sig selv. Danmark, det er et farligt land at leve i som kristen, og det vil vi slå fast og stå ved. Ikke også? Og tak for de ord, Tristan. Vi følger selvfølgelig op på det her med at blive forfulgt som kristen, også her i Danmark. Og så siger vi tak for nu, og så kører vi altså videre rundt i verden. Tak for nu. Foregår der.